Hej igen. Ham der er ham med skyderne. Det er LP. Okay. Okay, nu har vi også klaret ham. Jubi! Fuck dig. Fuck dig, fuck dig, fuck dig. Man kan se på videoen, at dem. Man kan se mig på videoen. Okay. Det næste trin er fortæl, hvordan man er god med voodoo. Godt, det gør vi sådan noget. Det bliver noget meget kort noget. Ikke også? Okay, men der er heller helt sikkert en. Hvis du lige er startet med voodoo, og der er nogen, der er langt væk fra dig, og voodoo kan jo slå mand, så skal du bare, hvis der for eksempel nu er en deroppe ved blomsten der, og du er hernede, så skal du, og det er en, der skyder, så skal du gøre sådan her. Ind på den, og så angribe den. Og ellers, hvis du er sådan en, der er en stærk type, så skal du bare bruge det her som turbo. Og så skal du prøve at bruge sådan nogle ting, der skader tæt på. Og så... Og ja, det kan... Jeg får løftet den dims, der drejer rundt. Gør du? Ja, nej, jeg går rundt. Kom her. Nej, jeg kan ikke komme... jeg kom op på lyskernen. Det var også en... Det kan du ikke. Jeg er oppe på lyskernen. Det er du bare ikke. Du er ikke på lyskernen. Men jeg følger efter den dims, der drejer rundt lige der. Den kan kun slappe for løfter. Og drupper. Så følger efter den der. Den store. Den er langsommere, men jeg tror ikke, du kan følge efter den. Den kan du stadig ikke følge efter. Ja, på lyskernen, det er du ikke. Nej, jeg kommer ikke op på den. Nu er jeg ikke op på den her. Jeg skal lige op på den igen. Nej, Jeg kan det her. ja, men jeg kan komme op på lyskernen ved at komme op på den her sten. Jeg skal op på den her sten. Og gør sådan her. Ej! Hvad laver du? Jeg vil gerne op. Ja, nej. Ja, jeg kom op på lyskernen. Den nærmeste, der kommer tæt på. Jeg hader. Du rammer en af disse kugler. Det kan du ramme, da den lille.
Vi prøver at ramme på en skive. Det kan du ikke. Den er alt for højt op. Hvis vi bliver stående her, så ender det til sidst med, at jeg falder, med at jeg rører af. Nej. Jeg står bare stille på den, imens den drejer rundt. Sejt. Og nu stopper vi videoen.